velkommen til den her video. Jeg vil vise jer i dag, og i den her video, ikke i morgen, og i en anden video, vel, vi skal lige skifte outfit, så vi kan blive set bedre, sjovt nok. Sådan her. Sådan der. Nå, men det man så skal er at finde en helikopter, og det kan I gøre lige hernede. Lige hernede. Der er ikke den her, når I kigger. Det er fordi, at jeg har sat et point of interest der. Det er et sted, hvor jeg godt kan lide at være. Så, når I tænker jeg, tag op i helikopteren. I skal flyve. Hvis I er dårlige til det, så er det bare ærgerligt, ikke? Men, det er bare gas. I skal bare høre. Det er ikke så svært. Men, I skal flyve over til den her bygning. Ja, håber vi ikke styrter eller sådan noget. Nå, men så skal vi flyve herover. Må gerne flyve lidt fremad. Tak. Flyde. Sidst. Okay, vi skal lande lige præcis, ikke smadre den her helikopter. Lige her. Det gik ikke. Se, der er det der, at der kan gå røg i helikopteren. Hvis der gør det, så er der større chance for, at den springer i luften. Så er det lidt dumt. Du skal i hvert fald ikke have politiet efter dig, når du går. Så der er der røg i den. Jeg ved ikke, om du skal have politiet efter dig. Men ja, det kommer til at være en dårlig landing, men... Nej, det gør det ikke engang. Nå. Men når I er heroppe, det skal være her, så går I herover. Nej. Det er bare simpelthen for dårligt lavet. Nu skal vi hele vejen derover igen. Bare på grund af, at jeg ikke kunne finde ud af at styre en helikopter. Nej. Jeg gik ind i en helikoptervinge ting. Den der skal rundt. Propellen. Kalder jeg det bare. Men jeg ved ikke, om det er propel. Jeg aner faktisk ikke, hvad det hedder, udover den helikopter. Men så skal vi gå den her vej. Kør. Til det her sted. Meget langt væk, folkens. Og i den her video så, det skal jeg vise jer. Så skal jeg lave sådan et... skal jeg vise jer sådan et sted, hvor man... skal vise. Nå, der var nogen, der skrev. Men kan jeg tage den der helikopter, den er lettere at styre. Nej, det kunne jeg ikke. Nå. Det nåede jeg ikke engang. Det var dumt af mig at flyve ned. Eller løbe ind i en vinge eller noget. Nå, politiet efter os. Det er fuldstændig lige meget, om du har det. Du skal bare ikke have 4 stjerner, 3 stjerner eller 5 stjerner. Fordi så er der helikopter efter dig. Så skal det sagtens finde dig. Nå, men som tidligere sagt, flyv hen til den her bygning. Hele vejen herover. Det er bare lidt mærkeligt, at vi døde. Det forstår jeg ikke. Hvorfor dør vi? Hvorfor? Nå. Nu skal vi passe på ikke at flyve for langt, ligesom sidst. Det er bare god til dig. Jeg er mega dårlig til at flyve. Flyve et fly sådan. Ikke en helikopter, det er faktisk ret, hvis man skal kalde mega god. Ret god. Jeg vil ikke kalde den ret mega god, men Jesus. Hvor er dårligt til det her. Sådan der. Per dårlig landing. Okay. Land. Perfekt. Så lander vi bare. Ikke. Sådan der. Efter 100 år. Så går I væk.
herfra. Så går I. Hvis I kan se det, så er landet omme på det her sted. Helikopteren står der. Den hader vi, for den gad ikke at lande. Det er dumme helikopter. Men så går I hele vejen herover, så for at have en faldskærm på jer. Medmindre jeg vil dø, når I falder ned. Men så er det bedre, at I kan se her. Måske det være bedre at gøre det, når det er dag. Ikke, men hvis I kan se nogenlunde nu, så går I over i hjørnet. Godt. Sådan der. Men så går I herover. Hvis I kan se her, så skal I bare løbe ind her. Og når folk vil dræbe dig, og du står her, så ligner det, at de står på toppen af bygningen, folkens. Men det gør I ikke. I står lige her. Og der er ikke så mange, der kender det her lille skjulested. Så det er også godt at gemme sig der, når du har politiet efter dig. Og 5-stjerner politi, det skulle du nok ikke gøre det. Så skal du bare lade det dø eller sådan noget. Så det er bare rigtig godt gemmested. Jeg vil bare sige, at jeg kommer til at lave flere videoer med forskellige steder. Og bare lige få blære mig sådan, ikke? Gå lige herind. Grunden til, at jeg vil have, at I skal have en faldskærm på, at det vil være godt at have en faldskærm på sig, så kunne I eventuelt bare løbe tilbage til jeres helikopter. Det vil I vil falde ned. Og gøre sådan her. Det er godt at have en faldskærm. Og selvom den ryger helikopteren, bare sørg for ikke at dø. Flyve op. Det tog i sin tid, hva'? Nå, døren er ikke engang lukket. Det er smart. Sådan der, den er lukket. Nej, den gør. Så det kunne I bare gøre sådan her. Op ud af helikopteren. Det så I ikke. Nå. Farvel, folkens. Tak for at se den her video. Jeg vil bare gerne lige sige, jeg sætter virkelig pris på jer. Jeg bløder måske lidt, men jeg sætter pris på det. Abonner og smid like. Det vil være godt. Hej.